det er stadigvæk søndag den 18. eller hvad var det egentlig om. Og i dag det går det fuldstændig risprojekt. Jeg kører lige rundt en gang her med kameraet, så kan vi se her, vi har Lundgaard, han er i fuld gang, og vi har Nielsen, der ser i traktoren. Så har vi alle vores ris her. Det har lige været middag, vi har lige fået lidt at spise. Og vi har fået samlet sådan en stak her sammen. Så det er jo helt fantastisk, når vi her senere i dag får besøg af en kærester. Så indtil da, der vi samler resten ind, og det foregår som sagt, at vi fører Nielsen, og så to indsamlere. Og en ja, en ekstra indsamler på marken ude. Så om en time 10 til halvanden, der skulle vi gerne have samlet det hele ind, og så skulle den her stak gerne være næsten dobbelt så stor. Vi siger tak herfra sådan lige for den her stund, og jeg tror, vi kommer tilbage om et par timer. Så hej med jer.